Nielsen. Bartram og Flemming Poulsen. Ja, han har set målmanden ude, og Flemming Poulsen en helflugter på riposten. Fortæller meget om denne 22-årige kæmpe talent og hurtige opfattelsesevne. Nu overligger han som bande og storstandig på riposten. Godt dansk angreb. Herlig afslutning af Flemming Poulsen. Har set målmanden ude. Her kommer afleveringen fra Bartram. Har set målmanden på halvdistance. Og så hurtigt opfattet det. Ja, der er ingen tvivl om, han tror på, at den rammer overlæggeren. Det kan han se allerede der, og er hen i fuld balance og behersket flugter ind med indersiden. Et flot mål og et særpræget mål af Flemming Poulsen. Venstrup, frispark. Der ligger Riisum. Godt gået fri, det er Riisum. Og så ind på midten. Ja! Glimrende oplæg af Henrik Riisum og træffeligt afsluttet af Lars Helstrup. Typisk Lars Helstrup søger ind, hvor mulighederne eventuelt kan opstå. Men først og fremmest var det den måde, Henrik Riisum meget rutineret, trods sine 20 år, fik spillet sig fri. Det var et lille, elegant hovedstødstip. Vi har det her. Forbi, men endnu ikke vagtspillet. Dennis Schiller ser Lars Helstrup. Perfekt afslutning. Lad os bare gå længere tilbage og sige, at det også var en fortræffelig aflevering på tværs fra Henrik Andersen. Men netop her ser vi Riisum spille bolden ind, så den bare skal... Så forsøger Henrik Riisum en overlapning i højre siden. Ja, det går spillet af Michael Laudrup til Henrik Andersen. Ikke offside. Og Henrik Andersen scorer sit andet landskampmål. Oven i købet med højre benet, som mange kun betragter som et støtteben for hans hårdt arbejdende venstre ben. Men det kuder en perleaflevering af Michael Laudrup. Hvor er det godt set. Det er en genial aflevering med ydersiden igen. Løfter den over hele forsvaret frem i hullet. Uden om målmand Lars Eriksson. Og så højre benet. 3-0 til Danmark efter 18 minutter i anden halvleg. Og meget smukt arbejde, som vi ser igen her i det frie område, og det har Henrik Andersen virkelig godt set, og den kan trilles ind omtrent, selvom det ham så voldsomt for 4 år siden her på banen, nemlig 0-3 mod Sverige. Michael Laudrup ikke offside på afleveringen der. Og det er så Jan Bartram heller ikke. Og en ny venstrebenspiller scorer med højre benet. Han kunne godt have scoret selv, Laudrup, men det er da helt okay, at han spiller bagud til en endnu mere fri Jan Bartram. 2 mand helt fri, og igen et drømmeangreb, og vi ser så her, hvor uselvisk Michael Laudrup er, og på en overmåde elegant facon, så tryller han bolden ind til Bartram og 4-0. Og det er faktisk bedst fotograferet fra den her vinkel, hvor man kan se, hvordan han med hælen krydser over, og så kommer bolden der. Men også Flemming Poulsen med helt fremme, og naturligvis ikke offside. Bolden spillet bagud, og også målscorer Bartram. Riisum godt løftet frem i hullet her til Flemming Poulsen. Michael Laudrup. Riisum går godt med i opspillet igen. Kan han det hele, den unge Riisum? Og så er der mål igen. Og det er Lars Helstrup. Men storartet spiller den unge Henrik Riisum. Lars Helstrup igen 2 mål mod Sverige. Det er jo en ganske enkelt opvisning, hvor Riisum og Michael Laudrup tryller og udspiller det svenske forsvar. Og utroligt, at Henrik Riisum når bolden omtrent på selve mållinjen og så ind til Elstrup, ja, for den er fantastisk svær at få sparket ind i den vinkel, som Riisum kommer ned og drejer sig i der. Ja, Michael Laudrup kommer bagfra og får en herlig bold fra Ivan Nielsen. Ja, Michael. Og så Michael scorer, og ja. Så nåede vi op på 6. 6-0. Og det var ikke et 6-0 resultat, du gerne ville have slettet. Jo, fra 1959, det er jo
mange år at have slævet rundt på sådan en sæk, men 6-0 over Sverige hjemme, man kniber sig i armen, og det er da fuldt fortjent, at det er himself, Mr. Football, Michael Laudrup, der i indtil flere forsøg her får lov til at score det 6. mål. Simpelthen et teknisk mesterstykke, da han allerførste gang tog afleveringen med. Forsøger her at finde Bartram igen, men er lynhurtigt over bolden, da den reddes på stregen, og det træk, der kommer her, er simpelthen med til at mærke til, hvordan svenskerne de hopper forgæves for at komme i vejen for Michaels første forsøg. Og nu kom lillebror ind, Brian Laudrup.